godt dernede af os. Og hvis det var sådan så, at de skulle fjernes, hvis vi sagde, at vi var færdige, så skulle de bare ind på aktionen. Men altså, indtil tiden vi kommer ud ved halvlisten. Han hedder Jette Otto Hansen, og det var ham, der var. Det er fedt, at der sådan alligevel faldet 1,5-2 baller.